Hej med dig, bitte ven. Så står du bare helt stille der, stivnet af skræk. Bare rullet der et helt bur imellem os. Det kan ikke gå galt. Nej. Nej, det kan ikke. Og kom tættere på. Åh, det må jeg ikke. Hej med dig. Hej med dig. Og lige så springer han bare lige hovedet på en. Er det lille Mr. Pilsvin? Hej med dig. Regner det udenfor? Du har våde fusser, kan jeg se. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hej med dig. Så går vi væk igen. Så. Så vi ser et lille Mr. Pinsvin, der kom ind i apparatskuret. Jeg tror, Melissa Tusindfryd, hun har lidt gnaven her til morgen. Hun sidder ved sig væser lidt derovre. Hun er altså søn, hun grunder. Og ligger hun snorker og sover. Hun er altså nuttet. Men og genert.
Ej, det er der en grund til. Ej, ej. Hallo? Der er faktisk en, der bor derinde. Hallo, der er en, der bor derinde. Frøken Tusindfryd bor derinde. Hallo? Fuglsort, stop så. Hallo? Det var der jo to. Der er lige nødt til at rejse mig op. Så, nu synes jeg lige, du går over stregen. Ja. Puha. Det er frøken Tusindfryds redde. Den skal du så ikke komme og destruere din... Ja, tak.